Mig, Maria. Jeg har valgt den Chris Christopherson sang, fremført af den country-sanger, der hedder Kenny Rogers, fordi det synes jeg bedst om. I hvert fald så er det en sang, som er min yndlingssang, og en sang, som jeg holder voldsomt meget af, så det tror jeg også, eller det håber jeg, at du også kan. Håber jeg, at det skal noget til. Hej Maria, jeg har valgt Gravity med John Mayer. En super dejlig afslappende sang, så det håber jeg også, du synes. Hej Maria, jeg har valgt Three Little Birds med Bob Marley, fordi du skal bare komme op på igen. Vi glæder os til at se dig. John Mayer først. Maria, den tror jeg ikke, hvor du bliver fra en. Jeg har valgt Kun minderne tilbage med Drenge fra Angora, fordi den ved jeg, der får til at grine. Hej Maria, jeg valgte Listen med Beyoncé, det er bare en helt vildt god sang. Så jeg glæder mig til at se dig senere i dag. Hej Maria, jeg har valgt Rasmus Sebak med 1000 farver, og jeg håber, at vi ses snart igen. Hej Maria. Hej Maria, jeg har valgt Når lyset bryder frem af Sebastian. Håber snart at se dig igen, og god bedring. Hej Maria. Jeg har valgt en Disney medley til dig. Jeg ved godt, den er på engelsk, men jeg ved, du elsker Disney, så jeg håber, den kan løfte dit humør, for jeg synes, den er fantastisk. Og de er så dygtige, og de elsker det. Og vi elsker dig, og vi savner dig. Vi glæder os til at se dig igen. Hej Maria, jeg har valgt SP eller K, fordi jeg fik den på hjernen resten af aftenen i går. Og vi ses snart. Hej Maria, jeg har valgt en drøm. Håber du kan lide her. Hej Maria, jeg har valgt Rose med Halleluja, fordi at den altid får mig i super godt humør. Hej Maria, jeg har valgt The Singer med Tejtur, fordi at nogle gange så skal man bare drømme en lille bit smule. Og god bedring, og håber snart at se dig igen. Hej Maria, jeg har valgt Scarlet Ribbons med Roisin Murphy, fordi jeg synes, det er verdens smukkeste sang. Så den skal du bare ligge og drømme dig hen til, og vi glæder os til at se dig igen. Hej. Kan vi lige vinke en gang? Yeah!